Når vi har kirkeråd over i kirken, så er noget af det sidste, vi har, det er jo en gudstjeneste. Og til gudstjenesten, der beder vi fader vor, og der hører vi også velsignelsen. Og jeg vil også slutte vores lille kirkeråds videoserie her af med fader vor og velsignelsen. Og i dag tænker jeg, at vi særligt kan lægge mærke til, at i velsignelsen, der får vi at vide, at Guds ansigt lyser over os. Det vil sige, at Gud har ikke skjult sit ansigt for os. Det lyser over os. Han ser på os, og han ser bag alle de former for beskyttelsesmasker eller fastelavnsmasker, som vi måske har på, eller bare de der hverdagsmasker, hvor vi skjuler os lidt for hinanden. Gud ved, hvordan vi har det, og han lader sit ansigt lyse over os. Og han er også nådig. Det må vi gerne høre. Når jeg nu beder fader vor, så synes jeg, I skal folde hænderne og gerne blive med derhjemme. Og hvis I synes, det er lidt mærkeligt, så bliv med i tankerne. Og når jeg siger velsignelsen, så prøv at huske at tegne korsets lille tegn her for brystet. For at minde dig selv om, at det, der bliver sagt i velsignelsen, det er lige præcis til dig. Så nu beder vi fader vor, og så siger jeg velsignelsen. Lad os bede. Fader vor, du som er i himlene, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Amen. Og det var alt, hvad vi havde i online kirkeråd i dag. Vi regner med at lave online kirkeråd igen om 14 dage, tirsdag den 9. marts. Og så håber vi ellers, at vi inden for en overskuelig tid kan begynde at lukke en lille smule op. Men vi ved det jo ikke endnu. Vi venter på at se, hvad der sker. I hvert fald så glæder vi os til at se hinanden. Jeg tror, at vi alle sammen har brug for at se hinanden og møde hinanden ansigt til ansigt. Fysisk, og drikke kaffe sammen og snakke sammen og være sammen. Det glæder vi os til. Vi savner jer alle sammen derude, og vi glæder os til at se jer. Ha' det godt så længe.